Hej, og velkommen til den her stund i dag. Lad os sammen søge ind i Guds ord og finde inspiration til vores liv. I den her hektiske verden kan vi nogle gange blive fanget i vores egne ambitioner og jagten på status. Men husk, som Lukas evangeliet 14:11 siger, for alle, der ophøjer sig selv, skal ydmyges, og alle, der ydmyger sig selv, skal ophøjes. Når vi praktiserer ydmyghed og tjeneste for vores medmennesker, så åbner vi døren til Guds velsignelser i vores liv. Lad os reflektere over Lukas evangeliet 14:11 og spørge os selv, hvordan vi kan praktisere ydmyghed i vores daglige liv. Hvordan kan du tjene andre i dag? Hvad er én ting, som du kan gøre? Prøv at bruge et øjeblik på at tænke over det efter den her video. Og giv plads til Guds kærlighed og nåde i dit hjerte, så du kan udvikle dig sammen med ham. Lad os bede sammen. Kære far, vi beder dig om, at du må hjælpe os til at praktisere ydmyghed i vores liv. At vi ikke må ophøje os selv, men at vi må ophøje andre. Det beder vi om, Gud. Amen. Lad os dele den her besked med andre, der måske har brug for det. Og lad Guds kærlighed skinne igennem vores handlinger. Tak for at være med her i dag, og vi ses snart igen. Guds fred, vær med jer.